Eksponentiel og potensregression i Maple. Indtil videre har vi kun arbejdet med lineær regression, og det ligger helt tilbage til grundforløbet. Skal vi lave eksponentiel regression i Maple, bruger vi kommandoen ESP, står for eksponentiel, og reg, står for regression. Skal vi lave potensregression, så bruger vi kommandoen POV, det står for power, det er det engelske udtryk, og så REG for regression. Så vil jeg gøre dig opmærksom på, at du ikke må bruge kaldnavnene lille x og lille y, da de er optaget, men du må gerne bruge store x og store y. Jeg viser dig om et øjeblik, hvad jeg mener med, at x og y er optaget. Den første opgave her, den handler om diabetikere, og det skal vise, at det er en eksponentiel sammenhæng, det står i bogen, opgaven er taget fra bogen. Vi prøver. Der står hernede, at t er tiden målt i år efter 99, så når jeg skal definere t, lille t kolon lige med, så tager jeg og skriver 0, da 0 svarer til 1999, og jeg tager bare lige de 4 første årstal med. Så det må være 0,1,2,3 kolon enter. Husk at trykke enter. Jeg sætter lige en mathbox der og går ud af den igen, fordi så springer Maple kun derned. Og jeg vil et nyt sted hen. Godt. Diabetikere, der har opgaven beskrevet det med et stort D. Det kan vi ikke i Maple, da store D er optaget til noget, der hedder differentialregning. Det kommer vi til. Så jeg kalder i stedet for diabetikere for DIA, altså starten på ordet. Og definerer det ved kolon lige med, og så tager de 4 første tal. Det var 140, 150, 161 og 174. Kolon, enter. Så skulle vi lave eksponentiel regression. Så går jeg i math mode. Det var EXP og REG. Og det er så x, y, altså t, dia. Og så kommer den der. Og her kan du se, at lille y og lille x er optaget til dette udtryk. Så hvis du definerer den her som lille y, så er lille y både lige med den her liste af tal og lige med den her funktion. Og det duer ikke. Så husk, I ikke må bruge lille x og lille y. Jeg hopper videre til næste opgave. Det her det er en potent sammenhæng. Det vil du se, hvis du finder opgaven i bogen. Og der er altså lavet et forsøg, hvor vi har en pendul, der svinger frem og tilbage. Og vi vil gerne måle sammenhængen mellem svingningstiden, lille t, og pendullængden, store L. Jeg har snydt lidt hjemmefra den her gang, og har defineret de 4 første datapunkter fra start af. Så store L defineres ved 0,1, 0,2 osv., og svingningstiden lille t defineres ved de følgende tal. Så skal vi lave potensregression. Det var power, stort P, så var det reg med et stort R, parentes start, parentes slut, og det var store L, T, enter. Når det der. Det skal samme antal elementer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Når det kan være L eller T blev brugt tidligere, det er nok derfor, så jeg definerer dem lige igen. Det var L, det var T, og så virker det. Så her kan du se, at der er en potenssammenhæng, hvor B er 2,0105, og A er 0,50 osv. Så kigger vi på en potenssammenhæng, som er aftagende. Du kan se her, det handler om lysintensitet fra solen, og hvordan den aftager med afstanden til solen. Og det giver god mening, at den aftager, jo længere væk vi er fra solen. Så er det afstanden til solen, den har jeg defineret her, og store L, det er lysintensiteten, den har jeg defineret her. Og vi prøver lige at definere R, definere L, lave en power-regression, så det er P, O, W, R, E, G. Det var R, lille r, store L, enter. Nå for Sørensen. Jeg kom til at skrive noget andet end komma. Den kom der. Og Maple skriver det på en lidt
anden måde, når det er en aftagende sammenhæng. Det er derfor, jeg lige tog den med. Forstørrer det lige. Så B-værdien, det er altså 2,9 og så videre gange 10 syvende. Og A-værdien, der skal vi lige omskrive den brøk her. Og vi bruger en potensregneregel, der siger, at 1 delt med A opløftet i ente er det samme som A opløftet i minus ente. Det vil sige, at det her udtryk kan jeg i stedet for skrive som L, da y svarer til L. L er lige med 2,92 gange 10 opløftet i syvende gange. Og så bruger jeg den her regneregel, så det må være x, som svarer til mit r, opløftet i minus 1,992. Så vores A-værdi er altså negativ, svarende til en aftagende potensfunktion. Det var det.